Hun er altså også meget på. Jeg er slet ikke klar nu på at holde sin kæft. Ej, prøv lige at stoppe. Ej, prøv lige at se på væggen. Fuck! Ej, jeg er så fucking bange. Ej, nu må vi lige tage sammen, du fucking barnlig. Ej, jeg synes, vi skal løbe. Ja. Ej, hallo. Nu knytter I lige kæften, ikke også? Kom, vi løber.